Ciò che non si fa, la vicina combate. Hellere have en fugl i hånden end 10 fugle på taget. Han har virkelig skudt papegøjen. Du skal ikke kaste med sten, når du selv bor i glashus. At være rosinen i pølseenden. Der findes ikke dårligt vejr, der findes kun dårlig påklædning. Han har virkelig trådt i spinaten. Rød grød med fløde. Rød grød med fløde. Du skal ikke skyde bjørnen, før skindet er solgt. 5 flade flødeboller på et fladt flødebollefad.